Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der kommer jeg til at spille noget Arsenal. Jeg har lige vundet en runde, bare lige for at varme lidt op. Men nu skal vi bare i gang med videoen. Min yndlingsmatch er det jo 25 headshots, 6 normal body shot kills, 1 knife kill in the back. Don't finish. Han er lidt sådan irriterende. Ej. Tyv igen. Dræb ham. Let's go. Yes. Felt kinda sorry for you. That's some beautiful shooting right there. 7. Woo, that's some beautiful shooting, man. 2 gange 70. Næste her lige nu der. God, det havde han fortjent. Han skulle lade det. Nej, jeg sgu til mig. Jeg tror godt, jeg kan vinde den. 15 kills mere, så er jeg på 30. Så er jeg på Golden Gun efter. Så er jeg på Golden Gun på 31. Så går det bare snit. Nej, det var dårligt det der. Han har 2 pistoler, jeg kan ikke gøre noget. Yes! Let's go! Det var nu. Åh, shit. Got him. Nå, præcis. Nej, bare spam ham. Ah, they didn't know where jeg kunne have det der. Der er nogle af alle de der skud der, men jeg rammer kun en. Okay, der er en der helt op. Okay. Felt kinda sorry for the guy. And he am living. Got him. Det var ret nice at lige komme væk fra den gang. Og ellers, hvis det der ikke havde sket, så stak det shots to the brain is all you need. Det er nice, det der. That's some beautiful shooting right there. I klager nok, fordi jeg har aimbot en af dem. Det har jeg bare ikke. Jeg kan ikke finde ud af at ramme de fleste skud, okay? Jeg er bare heldig, fordi jeg rammer nogen skud. Roses are red. You are dead. I got your head. God gang. Det er noget lige at have. Nu skal jeg bare ramme. Jeg troede jeg ramte fedt. Lækkert. Nu er jeg golden gun. Nej. Det var heldigt, ja, det var heldigt. 20 HP, ja. Bare en lige. Nå. Nej.
Det kan lade den anden på. Der er sygt mange, der godt. Nej, det var heldigt, det der. 4 der er på. Ej, jeg vil gerne have det. Der er 5, der har. Okay. This audio was made by Hop. Okay, jeg kører ret godt. Jeg kører ret godt. Vi spiller 3 matches. Taka tanka, you ain't got nowhere to go. Gameplay trap, she say you're good, but there ain't nothing to show. Taka tanka, you ain't got nowhere to go. Killing, kissing, no snow. Now the death keeper is here. Yeah, Altså, jeg er ligeglad med den hold der på. Jeg skal bare være på et hold. My, jeg kan ikke ramme. Nej, jeg mener ikke. Ej, kom. Så ram du sgu, Johan. One shot to the brain is all you need. Godt højde, kom nu. Godt højde. Yes. Jeg har flere skills lige nu, men det er jo ikke det bedste. Så du har startet, og du har været rundt om dig, så ved alle, at du har That's some beautiful shooting right there. Kunne jeg ikke lige nå at have fyret mit skud der, så havde jeg det mistet det. Jeg ved ikke kill. Come on. I ved ikke, hvem jeg er. Yes. Tror jeg får hovedet nok igennem, eller en anden. Tror jeg det bedste. Det er nøjere at have så mange, der har golden knife på en gang. Kan jeg sige så. Jeg skal altid kigge om bagved. Hvis det er, at det ikke er dig, der har golden knife, så altid kigge om bagved dig, for de kan godt lide at skatte dig i ryggen, for så er det one shot. Okay. Ej. Folk de følger efter mig, det er dejligt. Nej, ikke reload. Du skal aldrig reload på det forkerte tidspunkt. Okay, du skal altid. Du skal når det altid. Du skal reload. Så gør du det ikke. Felt kind of sorry for the guy. I'm sorry for the guy. Han er sygt bedst for nu. Au. Han er en, som har dårlige sniper. Det kunne være ret nice, hvis jeg lige kunne ramme luft. Det er godt nok svært at have sådan en dårlig sniper. God, den tager 10 år. Hvis man lige har skudt, så tager lige 10 år for lige at gøre det, hvis vi er næste skud. Og den skader sådan kun 60. Den bliver så lige. Åh nej, hvor dårligt. Skyd ham.
hinanden. Så nu kører det. Vi er i gang. Ah! Oh my, jeg har et dårligt aim. Anja mod. Oh my. Det siger, jeg har ikke godt en, så er mærkeligt. Hvis jeg nogensinde har hørt en sige sådan noget til mig, du har en af igen. Kæft, du er mærkeligt så. For ikke golden knife. For ikke golden. Oh my god, oh my god, oh my god, jeg kom videre, jeg kom legit videre. Jeg bare ikke... Det var lige 3 kills, jeg lige fik der, men jeg dræbte også mig selv. Yeah. Felt kind of sorry for the guy. Sæt mig på anden gear. Oh my god, der er en lille smule. Let's go! Let's go! Kæft, jeg har egentlig mange kills i alt. Sidste game. Let's go. Yeah, what's poppin'? Let's get this W. What's popping? Let's get this W. Så kommer ned her, så kommer ned her. They will never suspect the thing. Kind of sorry for the guy. One shot to the brain is all you One shot to the brain. That's all you need, boys. Det problemet ved at være den der fører, det er at alle går på dig, for man kan se at du fører, fordi du har det der rundt. Shit! Så den her, man går så langsomt med den der gun der, så man er nødt til at tage sin kniv frem. Det skal bare være hurtigt. Så god, hvis man rammer. Men hvis man er dårlig aim som mig, så kan man ikke skrive. Jeg hoppede bare, så kom der en rocket under mig, som satte mig op i træet og sådan faster. Yes. Nej! Nej! Der er legit no way, at jeg ikke kan ramme. Oh my god, jeg kan ramme et skud. Kald mig ikke kan ramme et skud. Fordi jeg kan ikke ramme et freaking skud.
Hvordan er jeg egentlig så god, siden jeg ikke kan ramme et skud? Jeg er virkelig heldig, når jeg faktisk ramt. What? Hvad sker lige der? Jeg ved ham, der han er scary brain, han er rocket man, så jeg kommer af med. Jeg hader at være mod sådan nogle her rocket. Den skade 97. Det er bare så neon. Og jeg døde lige foran. Ej, væk. Ha! Elias Ultrap. Of course. Mit luck. Nice. Daily turnaround. Nej! Adder! Nej! Du må ikke lade. Don't let her. Don't let them. Don't let her. Yes, yes, yes. 9. Yes. One shot to the brain is all you need. Hvordan der? Give me some shots, boys. One shot. Ingen skal dø. Nej, nej, jeg ramte det der. Jeg ramte det der. Jeg kan. You are dead. I got your head. Who's turret? You are dead. I got your head. Did I? Fik jeg bare den åben. Let's got it. Sneak attack. Golden knife versus golden knife. Let's do it. Oh. Heldig. Om bagved dig, pige. Døv hun er altså. GG alle sammen. Jeg håber I kunne lide videoen. Haft golden knife alle runder. Bye bye.